199, hun kørte Norris, Hamilton, Raikkonen, Russell Fuck, du har som til gengæld superdriver, fået Bass. Räikkönen. Ikke dumt. Hvad, Kasper? Ja, Frederikke. Fanden har fået gode point på AlphaTauri. Ja, den jeg havde vist også AlphaTauri på i dag. Det er ikke dumt. Ja, det er altså bare kørende. Ja. Jamen, jeg har vist også... nej, det har jeg ikke. Det er rigtig, jeg med McLaren. Men det irriterer mig... Gasly var fantastisk. Det irriterer mig grænseløst, at jeg mangler... Altså, jeg i princippet er 200 point bag dig, Boll, selvom jeg stadig har min Mega Driver. Nå, men du kan se, hvad en Mega Driver... Altså, for Martin har den jo ikke ligefrem gjort wonders. Nej. 27 point for en Mega Driver. Og så har han også bare fået den på det helt rigtige tidspunkt. Kontra 180. Jeg kan ikke huske, hvad jeg fik. Ja, og det værste nu var, hvad hedder det, for starten han udgik i dag. Så går der så endnu længere tid, før han er på en streak igen. Ja, jeg får ikke, jeg får ikke gavn af hans streak. Jeg skal bare tage ham, når jeg føler for det. Ja, præcis. Skal du bare tage ham, når du føler for det? Men Bold, kan du huske, hvad jeg skrev til dig i går? Med at jeg regnede med, at der var to kører, der kørte i stykker. Yeah. Og så havde jeg så godt nok regnet med, at der var en, der gik, udgik på grund af motorproblemer. Det var der så i... Det var så i F... Det var der så i F2, hvis der er, Kasper, kan jeg fortælle dig. Ja. Jeg forstår stadig ikke den penalty, som Norrison fik. Han... Ah, har du set videoen? Han gør direkte videre for rødt flag. Ja, det røde flag kommer jo sekunder, han er ved pit entrance. Han har han jo ikke en jordisk chance. Han kører i pit entrance. Sporet. Han skal køre videre. Og får han at vide, han skal køre videre, og så vælger han... Jamen, det kan jeg ikke nå. Og så kører han ud af den. Lige meget, meget... Altså, jeg vil hellere have, at det var Hamilton, der fik sådan en straf, men... Den var sgu god. Så er det fandme. Jeg sidder bare nede i meeting lige nu. Sejt. Sådan, Philip. Fik ikke engang. Hvem er det? Der kom en til. Nej. Impact out. Hvor er han? Er langt ude, eller hvad? De har taget alle uden deres kamera. Der er lige røget en rune eller sted. Står lige hernede. De skyder lobby døren op nu. Jeg tror måske, de går vindue. Altså dobbelt vindue. Ja, det gør de også. Det bliver skudt op nu. Op4 located a bomb. Protect it. Nej, men Lucy, der er gået af eller andet sted. Det er Jana, der er ude. Ash er inde på main. Hun er halvt liv. Hun er oppe på Armory. Ja, men jeg ved ikke, om jeg tør at løbe det op, Kasper. Nej, jeg vil ikke endnu. Jeg er ikke sikker på, at der er flere. Der står en på big window også. Hej, Philip. Ja. Tak, kamera. Var det armory kamera eller? Ja. Jeg har aktiveret igen. Ingen positive kamera. Er armory taget? Nej, den har du. Nej, det er det ikke åbnet. Det var Ash. Ash er død. Jeg holder big window. Jeg holder big window. Var det... Der er en mere nede i corridor. Kommer nok fra white. Ja. Der er en bedroom. I hvert fald mod white. Bottom white. Ja, man. Bottom white? Okay. Ja. Okay, så bare lader den er reinforced og så sådan der. Ja, det er white nu. Bare sekunder. Åh, fuck, han gik frem. Han pusher frem, Ronny. Ja. Her eller attic? Oj. Prøv at kalde, hvis han går frem mod dig i attic. Ja. Ja, han er inde, han står lige her på ping. Nice. Nice. Hvor er det, hvorfor du skrøt ind til? Du gør for dårlig, det er bare fordi jeg er bedre end de andre. Gud, du ej med din lorte lyder. Kæft. Okay, de liner også bare op. De liner lige op på dem. Jeg var sådan, du downede sgu da ikke den anden før, så jeg var sådan, hvad for fik han begge to? Det er bare clutch, okay. Fucking hacker, mand.
Ja. Kan de bare, kan de bare lære det. Spiderorix eller noget der. Nej, nej. Sindssygt. Best operator i EU. Philip kan godt lide svampe. Nå, men gammel far! Gammel far! Ryk dig lidt, når jeg på svampe. Ryk dig lidt, når jeg på svampe. Ryk dig lidt, når jeg... Den kender jeg. Nej. Ja. Ja. Har du ikke? Ja. Nu skal du bare lade den tube, du har blive på pæbet. Hvad, Mathias? Hvorfor lægger du det på igen nu? Ja, for guds skyld, mand. Ja, vi er snart færdige med at snakke om fucking Nej, du er snart færdig med at lukke røven, mand. Hold op med at skyde efter mig, din nar. Jeg kommer til headshot. Hvad er det? Fuck dig. What? Så har du headshot? Fedt. Hvad for noget? Lukker du noget? Hva? Ja, han er i gang. Det siger han i hvert fald. Stopper det, jeg tog også noget før, mand. What the fuck? Men så længe han ikke sætter lige så åndssvagt som vedkommende, der gjorde ind i bathroom sidst. Men hvad fanden var det? Det var stadig ikke mig, fordi jeg reinforcede ikke noget på det tidspunkt. Det er dig, Philip, der er ikke tør at indrømme, at du lavede en fejl. Nej, nej, det er sgu da dig, Kasper. Din nej, jeg har sgu ikke sat den væk. Philip, åbner du egentlig for mig, Philip? Ja, Philip, svar nu, om det er dig for helvede. Jamen, jeg ved ikke, hvad for en væg det er, I snakker om, så det kan jeg ikke svare dig på. Jeg ved egentlig ikke, hvad for en væg det er. Ja, det er fint. Igen. Jeg er da bare ærlig og siger, jeg ikke ved, hvorfor han væk det. Hold din kæft, du er ikke en skid ærlig, mand. Jeg sætter mig i freezer igen. Sådan er igen. Det. Ja, konstruktion. Ja, det var meeting. Ja, vi er konstruktion. To i konstruktion. Hold lige kæft, så jeg kan høre noget. Droner. Hey, hvor er det tjern? Hold kæft. Der er nogen her på mig nu. For helvede! Jeg er gået og tager freezer. Hun kommer nu, freezer. Der kommer. Der er nogen rare stage, Philip. Jana der. Jamen, jeg har nogen her på mig. To oppe ved mig. Hvor er du henne? Jana. Jeg er ja. Fanden er... Hun lavede lige kameraet. Fuck. Typisk bold. Ja, okay, hun er allerede op. Tak. Super, tak for det. Glæder jul. Ja, det er helt vildt åbnet nu. Ja. Der er en rear stage. Jo, alt. Hvor er du, Bold? Freezer. Jeg tager freezer derhen. Det er dårlig. Droppet hatch. Lige på den anden side. Han er lige på den anden side B-bomben, Money. Hvis du vil yeet over. NEJ! Tak for det. Jeg sagde, hvis du vil yeet over. Ja, men jeg skulle bare holde den vinkel. Ja, yeah, der var ikke nogen, der sagde, du skulle noget. Nej. Men det er altid nemt at give skylden videre, når man dør. Ja, så kan den røgne igen. Ja. Jeg skal holde vinkel. Giv den over. Kom nu, Ronny. Nej, det var nu. Ikke det. Nu tør jeg, Ronny. Ja, det er okay. Men Ronny, hvordan kom de så tæt på derude? Tony for helvede. Tony hvordan de kom så tæt på? Hvad fanden snakker du om? Hvordan mister du construction? Hvorfor jeg mister ikke construction. Jeg løber over til laundry, fordi der er en masse derovre også. Hvorfor løber du over til laundry, når det ikke er derfra, de kommer? De åbnede hatchen også. Altså, det var jo det andet sted, du skulle holde. Det skulle da noget mærkeligt noget. Så nu bliver du lige så sur som Nicolas er. Nej, jeg skal bare lade være med at høre efter, hvad jeg siger. Det er ligesom Nicolas. Det gør han jo. Alle de andre gange, jeg har spillet, der er jeg clutchet. Der er jeg simpelthen klaret det. Og så skal jeg begynde at lytte efter, at Philip har det, jeg egentlig ikke vil gøre. Og så taber jeg. Men Ronny, nu er spørgsmålet. Clutchet runner i gang. Men det må jeg jo gøre, hvis jeg ikke løber efter, hvad jeg siger. Nej. Men Bold, du er god til at holde freezer. Det gjorde jeg sgu da. Jamen, det var fun. Det gjorde jeg sgu da. Hvad for helvede? Hvorfor gør du sådan noget ind, man? Hvad er det? 10 seconds to insertion. Jeg ved ikke, om jeg tør gå op, fordi jeg er sådan rimelig ikke klar på det. Jeg sætter mig big tower. Ja.
Enjoy the view. What? Ja, det svinger ikke endnu. Same procedure last year. Åh oh, nej. De droner ind mod det lille dronehul i... fuck. Jeg går rear stage. Ja, de tager dem med Lucino Construction. Der sidder en ude foran, Philip. Der kommer muligvis ind ad døren dernede. Jeg tror, der er ovenpå, han går ind. Nej, jeg så bare lige ind. Der er to derude, Philip. Der er en med. Kig efter mig. Ja. IQ kommer freezer inden så længe. Jeg har en hernede. Har du den? Har du en bold? Jeg prøver. Jeg har kameraet stadigvæk, hvis ikke du... Der er et eller andet, der er droppet. Jamen, der er, jeg har nogen her ved mig, men jeg kan ikke finde. Philip, der er en meeting. Ja, men jeg bliver dronet. Jeg er død. Du kalder bare, når der er, Kasper. Der er en mere, Philip. Pumpen er her. Muligvis kitchen-området, drenge. Pumpen er her. Ja, mod som. Der er en oppe. Oppe. Attic. Ja. Reloading. Jeg ved ikke, om jeg har ramt ham. Der var en bag der, Nicholas. Jeg var lige kastet med Sofie op. Det var Ash. Ja. Hvor var bomben? Meeting. Så er der en, der ser. Skal vi komme op og hjælpe? Ikke lige nu, jeg gemmer mig bare. Jeg synes, det er okay. Ja. Hører ind i meeting. Freezer. IQ. I got. Er hun tæt? Jeg ved det ikke, hun har taget kameraet. Ash skyder. Ash er her. To kameraer. Ash, hvor er vi? Kommer ned. Laundry? Ja, jeg har laundry. Bare lad dem... Kommer freezer nu. Jeg har laundry. Ja, jeg kommer på bold. Han står derovre. Op 4, last operator standing. Vi går op og trappe laundry. Ja. Ash, stak. Ja, står bottom stair, laundry. Rolig. Nå, jeg lige går ovenpå, Philip. Tror jeg. Reloading! Lød sådan i hvert fald. Jeg tror, hun er løbet. Jeg tror, hun går freezer. Jeg skal nok holde vinkelen. Ja, bare hold bag, ja. Hold bag, Philip. Time expires in 10 seconds. Freezer? Freezer, ja. Go get her, bold. Challenge, kom nu, bold, kom nu. Bold, det er sgu en challenge, jo. Jeg siger sådan en challenge, så blev han skudt i ryggen. Ja. Hvorfor tror du, han skal challenge? Ja. Det var ikke fordi, jeg sad talfar den vej, bold, men han skulle. Altså, jeg synes, jeg kan erindre, at du før bare har gået ind foran andre, når der har været skudt. Nej. Det kunne Boyle aldrig finde på. Nej. Kasper, du gjorde det på border. Hvad? Du løbte før en midtsigt på border. Philip, det der du har smukt. Det er reddet dig. Sindssygt, mand. Jeg nåede lige ikke at redde dig, mand. Jeg nåede kun lige at se hende, mens jeg lavede dig, så... Ja. Det var faktisk mere de to kills, jeg fik. Det ene, der når jeg lige... Jeg prikker bare lige hul i vinduet ovenpå. Lige kigge ud. Duik! Der sad sgu en, jeg lige kunne one-tap næsten. Men Nicholas. Ja. Du er ikke den bedste, så giv ned. Og så hip fra Jarna lige knallen. Boik. Boik. Så skal jeg tage Sofien op attic, så kom der selvfølgelig bagfra. Det var lidt ærgerligt. Ja. Altså før da han 0 kills, der sagde han ikke så meget. Jeg synes godt nok, du snakker meget nu. Jeg har ikke haft... Det er samme som med Philip, mand. Da gamet startede, havde jeg 0 kills, det rigtigt. Men ellers har jeg så ikke haft det. Jeg har fået nogen hver rundt. Ej, du har da været tilbage i dag. Ja, ja. Men... Nå, okay. Jeg snakker om det her gamebold, din nød. Jeg snakker om hele aften. Kæft, hvor er I dumme at høre, mand. Hele aften, jeg skulle da ligge i toppen flere gange. Nej, det har du altså ikke. Jo, det har jeg. Tog i hvert fald min MVP det ene. Han tog min MVP det ene game. Jeg havde 10 kills, og han havde 9. To din, der er ikke noget, der er dit. Det var fandme min. Det var min. Men der er ikke noget, der er dit. Det var 100% min MVP. Jeg havde flere kills, end han havde. Det var ikke fair. Det betyder ikke, at du skal være MVP. Protesterer til højesteretten. Det
drone has located a bomb. Det indeholder desværre ikke tilgængeligt lige nu. What the fuck, Kasper? Hvad er dit problem? Hvad træls, jeg ikke kan se det, du har sendt. Så vil jeg da gerne igennem. Hvorfor kan du ikke se det? Der står bare, det ikke var tilgængeligt. Jeg skyder ham i fucking hovedet, man! Der var en nede i construction. Så er det problematisk. Skal jeg helt derude hen bomben? Skal du have hjælp eller hvad til lige til at skyde dig op eller hvad? Nej, det er ikke. Har fået ham. Er der nogen af jer, der ser, hvor Vigil er henad? Jeg fik en C4 i gokken. Nå, så prøver vi ikke engang til på at hente... Ej, hvor er det godt kastet, det der. Der sidder en på tank 5. Grass stage, bottom stairs. Gik nedenunder, helt nedenunder. Jeg tror faktisk, det var Vigil måske. Ikke sikker. Hvis det er, så er han i hvert fald i kælder lige nu. Er det kælder, siger du? Ja. Der er en ene kids. Er der nemlig. Jeg holder øje med, om han går tilbage op ad rare stage. Det er lækker. White. Stod igen. Han stod op og ventede. Kommer nu, bold. Kommer ind ud, bold. Jeg gør de fandme flere steder. Fuck, de er lækker, mand. Har du nades på den? Nej, jeg brugte den. Nå. Han går attic. Jeg har en attic. Der er en lose eller andet der hernede. Down to one. Nå, okay. Der er stadig en attic. Det sad han bare var klar på. Rotation. All friendlies have been eliminated. Ja. Så ham Attic, ham Attic, han blev callet by the way. Jeg ved ikke lige hvorfor han blev. Ja, det ved jeg godt. Jeg troede faktisk ikke han kunne skyde den vinkel, hvis man kørte helt tæt. Jeg synes altså den rammer tonerne ret godt, Kasper. No. Men Kasper, i stedet for at sende besked og sådan noget, kan du ikke så koncentrere dig om skyden? Nej. Kan du ikke lige koncentrere dig om at lave en spawn peek i din noob, mand? Hva? Det kunne du bare lige... Seriøst, jeg skyder ham fucking i hovedet, mand! Ja, ja, men det gør du jo ikke, hvad? Det er jo ikke det, vi ligesom gør, så teknisk set vil jeg give Ronny ret. Så er der et der under kills ved dig. Altså, han skal jo ikke tilbage, men vi har jo en klausul, der hedder 3 assist, så... Jamen, ja. Så... Fuck, hovedet. Fucking lærte. Den skulle vi aldrig nogensinde have indført. Fuck dig. Han yeah. Vil støre med hovedet. Ja. Yeah. Why did you make fun of me? Need to use your drone to locate a bomb. Gider bare ikke at være med til det her lortespil mere. Kan vi ikke snart spille noget Monopoly igen? Åh, jo, jeg tænkte! Jeg har også lige 4 timer, jeg ved, hvad jeg skal bruge. Så det er fint. 4 timer, så er det hedder med mit lynspil. Nej, jeg bare dø hun ret hurtigt, det kunne jeg se. Jeg fucker spillet op. Jeg fucker spillet op efter 4 timer, så sender jeg bare alt mit lort til én gratis. Det er Capcan, dreng. Jeg fucker dig op. Ja, der er Capcan på ned til White og ind til main. Og så løber han... Han løber meeting nu her. 5 seconds before insertion. Vigil er også meeting eller andet så. Hvad er det du kigger på, Kasper? You found a bomb. Make your way to its location. Jeg tog meeting lige nu. Aroni. Capcan løber ned. Åh, Capcan din bøs. Åh, der er åben herop, Kasper. Der er åben herop. Mand. Ja. Løber der hernede, bånd? Nej, ikke så. Jeg tør ikke stå ved bilen, for han lider vejen til 4 ned. Hvad så bare, nu ser vi. Kommer ned i kælderen til jer. Vigil er et eller andet sted tæt på her, Kasper. Ja, men jeg tjekker af.
klar den selv. Der er en til højre. Men hvad? Han ligger ned, Philip. Hun er høvde. Mirror. Det er en meeting lige nu. Går mod... Sæt unge pis. Kasper, jeg tør ikke være her. Det er lige der omkring lobby. Swapping mags. Okay. Jeg skal ikke være her med det. Nej. Ah, bare der. Jeg døde af Vigil ovenpå. Hvor ovenpå? Oh, ja, lige op over Armory-agtig. Ja, han har været svært med at bevæge sig mod lobby. Udenbart. Jeg er død. Ja. Nej, det er okay. Jeg har kapt koncert, Nicolas, bare. Ja. Concussion ready. My turn! Jeg kan høre en. Nicolas, jeg har dit kamera, jeg kan se, som du ser fra vestsiden af. Jeg kan ikke lige huske, hvordan mit kamera ligger, men jeg kan. Ligger i lobbyen, lige foran dig. Jeg tror, en kapkan længere nede. Flashbang out! Ja, men det er virkelig. Hygger bare lidt. Drop it in here. Nå. One friendly operator remaining. Hun svinger. Du har en pillers også. Sidst set. Pillers er også om. 30 sekunder, Nicolas. Ja tak. Bandit var der. Sidst køder. Hvor er der en? Hej! Er du sindssygt? Boy, hun har seriøst misset det mest gratis kill. Rooney, du ligger bare ned som en fucking sæl midt i det hele. Og bare ligger. Så misser hun dig, du har et i liv. Åh, nej. Det kan jeg ikke gøre for, at hun er dårlig. Ej, det kan du ikke. Jeg tror også, jeg kalder, at det her det bliver mit sidste spil. Ja. Nå. Som jeg spiller i hvert fald. Bold. Mig og Ronny går, mig og Ronny går ovenpå. Du går med de andre. Mig og Ronny går ovenpå. Du går med de andre. Kasper, hvad skal jeg? Ovenpå. Ja. Det går altid ovenpå, ja. Jeg ved ikke, om Bold han har fattet det, men altså, det... Nu har du sagt tre gange. Højt, højt og tydeligt. Ja, Bold, hvorfor siger du ikke noget? Rønne, han dør på en C4 nu. Bold. Altså, hvis jeg gør det, Bold. Hvis jeg gør det, Bold, så giver jeg kage. Så giver jeg kage. Right. Jeg vil fandme gerne have kage. Giver du kage til hele holdet, det bliver dyrt. Vi bor meget langt fra hinanden. Ja. Så er det sagt. Ja. Jeg vil gerne have kage. Jeg ved ikke om, hvornår. Jeg skal nok give kage. Jeg skal nok give kage. Seriøst, så skal du fandme også, altså købe den mest ulækre flødekage, og skal sende den med PostNord til Bold. Nej. Altså bed dem om at ryste den godt og grundigt. Ja, lige præcis. Og skal Bold fandme også spise den, sådan en dejlig lunken kage, flødekage. Der er bare scrambled alt for hårdt. Så man skal sidde med den der flødekage og tage den op med. Ja. Hvad kan du løbe et eller andet sted heroppe? Over i small town. Du skal med mig ind i meeting. Og det skal Bold også. Bold skal også med. Ja, for Bold går bare small tower. Ja, der var Valkyrie at kigge i hvert fald small tower lige før. Jeg venter med at gå frem til andre har clearet det. Ja, det gik også. Hvad er det, skal kigge en gang. Ja, ja. Ja, der er i hvert fald masser af folk om på. Ja. Men lad os bare gå derop af, Ronny. Ja. Bare pas på, der er nogen ved det vindue der. Åh, så kom han, den fucking hund, mand. Ej. Ja, vidt jeg lovende på. En køkken, bandit. Det var også den dummeste, der jeg løbte den. Der er to deroppe, men Lucy var der også. Åh, til højre side. Lucy, hun er i garage. Højre side, Anna. Vist du? Yes. En mere, eller? Nej, der var kun ham. Jeg ved ikke, der er ikke bare flere, men... Nå, så er det vel ligegyldigt med den der. Så er det bare ned og dræbe nogen.
Bold, vi skal dig til at åbne nogle af de her castle-felter her. Er der ovenpå? Er der ovenpå, Bold? Bane, der er meeting herovre. Jeg tror, der er en, der går med main for et øjeblik siden. Der er meeting Ronny. Der er sin meeting bag dig, Ronny. Kigger mod dig. Står lige på tag. Ah! Fuck, man! Ja, det er dårligt. Woo! Hopper ned. Kommer han. Ja, der kom straight mere. Han er 13. 13 kills havde ham der. 13? 13 kills? Han har 13 altså. 8? 13 kills. Hold i kæft. Ej, hvor det larmer meget det der. Ja. Det er 13 mand dig, Kasper. Hvorfor er I så sorte hits altså? Kæmpe nar, mand. Ronny, hvorfor skulle du gøre ham sådan der? Kasper! Ja, der blev jeg skidt på. Det er helt sikkert. Du må hellere tage